Jeg har været sådan lidt øm de sidste par dage, så det gør, at jeg brokker mig lidt. Men jeg er lidt tørt af. Så er jeg var lidt nervøs, fordi jeg bare har haft ondt, og så var jeg sådan... Okay, bare gang. Helt ordentligt. Ja. 145 gram var jeg ikke dengang. Vi lader mig til hjerte gang, ja. Men du skal huske, du skal sige til hende, du siger kønnet. Ja, så dør ikke gang. Jeg starter lige, jeg lytter lige til hjertet, ikke? Ja, det er så fint. Normal størrelse, normal bevægelser, normal hjertelød, arme, ben, hænder og fødderne. Mm-hmm. Måder kan ligge som den skal. Bagsiden af lemuren. Nu kan I se kønnen. Det her er en dreng. Og det gør en tissemand i der. Se, så bliver han den helt lille, rolige dreng. Det tror jeg, jeg kan gøre. Jo. Jeg synes, det ser fint ud, ikke? Ja. Det er godt. Det er dejligt. Ja. Skuffet. Nej. Åh, oh, der. Sorry. Jeg kunne ikke sidde og lagt det over. Skal jeg tage på sådan noget? Ja. Jeg kan ud efter ham. Det gik stærkt. Ja, det var nemt at se. Ja, det var dejligt at se. Ja, det var ikke tydeligt. Nu har vi været til kønsscanning. Det var sgu en dreng. Vi var ikke forberedt på, at det var en dreng. Vi har det bedste pigenavn, og vi var sikre på, at det var en pige. Og jeg er sådan... totalt forvirret lige nu. Og jeg ved slet ikke, hvad jeg skal stille op. Og hvad det hedder, vores oplevelse med jordemoderhuset den her gang var faktisk virkelig dårlig. Vi var lidt forsinket. Men hun tog så 10 minutter til os, og hun var super irriteret på mig. Hun svarede ikke rigtigt, når jeg sagde sådan, at jeg gerne ville filme det. Og hun sagde, at jeg gerne måtte filme det, men så var det lige eller så var det som om, at så var det vildt irriterende. Og så sagde jeg til hende, om hun ikke ville vente med at fortælle kønnet, fordi jeg måske ikke, eller jeg gerne lige ville forberede mig på at høre det. Og så sagde hun det bare, uden altså sådan at, altså at vente, som jeg havde bedt hende om. så det var en rigtig øv oplevelse den her gang. Første gang var det super godt, den her gang var det ikke så godt. Så det var super træls. Men nu har vi været til kønsscanning, og det blev sgu en dreng, så nu skal vi til at finde på navn. Ja, og det bliver ikke og vi er ikke helt enige i, hvad det skal være. Jeg vil bare gerne have en pige. Jeg vil bare gerne have en pige. Og nu skal jeg have en dreng. Det kan jeg slet ikke forlige mig med. Anyways. Der var mange af jer, der fik ret. Det er lidt irriterende. Så, hej. Jeg sidder på sofaen nu. Og har sådan... haft lidt tid til at tænke over. Det er så dumt. At det er en dreng. Både mig og Kenneth var sådan lidt skuffet i det. Vi havde det sødeste pigenavn. Hun skulle hedde Luna Sirima. Luna, fordi det er smukt, og Sirima efter sin farmor. Fordi Rose hedder Rose Margrethe efter sin mormor. Og jeg tror bare, vi begge to havde så meget troet, at det var en pige, fordi at graviditeten var så meget den samme som sidst, og fordi vi håbede lidt på det, at ja, man føler sådan lidt, men i virkeligheden skal jeg bare være taknemmelig over, at jeg overhovedet kan få et barn. Jeg ved, der er mange, der kæmper med det, men jeg har seriøst været sådan helt splittet hele dagen. Jeg kan mærke, at jeg stadig er det lidt. Man er sådan begyndt at finde et navn, som jeg godt kan lide, og så ved jeg varmer lidt op til tanken om, at det er en dreng. Men fuck, jeg synes, det er mærkeligt, altså.
Er der nogen af jer, der kan relatere til det derude? Anyways. It's a boy. Og vi kommer til at elske the shit out of that little sucker. Kenneth, du ser altså dum ud i baggrunden. Rose. Hallo. Hallo. Vi takker af herfra. Du kan godt lige vinke. Jeg har vinket, mand. Løfter dig ikke dobbelt af. Hej, hej.